Det var første gang cheftræneren han har, han er sagt, eller henvendt sig til Joachim og sagt et ord i fire måneder. jeg uh, kan huske, at uh, han ringer hjem til mig en dag på vej hjem for træning, og der tror jeg på det tidspunkt, han har været der i fire måneder. Og så siger han, far, det var helt fantastisk, dag. på vej hjem for, eller på vej ind for træning, så kom cheftræneren over til mig og klappede mig på skulderen og sagde bravo. Det var første gang cheftræneren, han har, han har sagt, eller henvendt sig til Joachim og sagt et ord i fire måneder.